Vi har en god organisation i Erhverv Norddanmark, og hvis man kigger ud over det nordiske landskab, så er der jo andre erhvervsorganisationer i det nordiske. Og jeg kunne faktisk godt tænke mig, at vi havde et samarbejde, at det gik mere på tværs af kommunerne rundt omkring. Og det burde kunne lade sig gøre, fordi mange af de her erhvervsorganisationer, alle erhvervsorganisationer, er jo medlemsbaserede og styrer deres medlemmer. Og de problemstillinger, vi har i virksomhederne, går på tværs af kommunegrænserne. Så vi burde kunne lave et endnu bedre samarbejde. Fordi at de konkurrenter, vi har, jo typisk kommer fra udlandet. Og derfor er det vigtigt, at for at vi kan klare os i den konkurrence derude, at vi lokalt har et endnu bedre samarbejde. Der er store muligheder, synes jeg, i Nordjylland, fordi at de folk, der befinder sig i Nordjylland, de rigtig gerne vil samarbejde, og de vil gerne arbejde sammen om nye og innovative løsninger. Og der som UCN, der vil vi rigtig gerne være med til at facilitere de processer, fordi at man, de her unge mennesker, som bliver uddannet ude hos os, de brænder jo for at lave nogle ændringer i Nordjylland og lave et rigtig godt Nordjylland, hvor vi står stærkere sammen. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at Nordjylland står sammen. At Nordjylland ikke kun er Aalborg, men Nordjylland er hele Nordjylland. Og så er det vigtigt, at vi får fortalt de positive historier om Nordjylland. Hvis vi skal være bedre end de andre, og jeg synes, vi måske taler lidt for meget om, at vi er dårligere end de andre. Hvis vi skal være bedre, så skal vi stå sammen om det. Man kan sige, at vi har en kæmpe stor rolle i og med, at vi er mediehuset heroppe og leverer nyheder fra. Så vores ansvar består i, at udover at vi er jo den klassiske vagthund, som graver efter de kritiske historier, så skal vi jo også kunne, så skal vagthunden også kunne love. Det vil sige, at vi har en forpligtelse til at fortælle de positive historier også, og det vil vi gøre. Vi er verdensmålsskole på UCN, og som verdensmålsskole, så tror vi også, at vi skal være med til at gå forrest, også i hele Nordjylland, med at udvikle den grønne og bæredygtige omstilling. Alle virksomheder kan en gang imellem sætte nogle af deres egne medarbejdere i spil sammen med andre virksomheder for at få noget til at ske i en fart. Vi skal passe vores arbejde, vi skal gøre det, som er vores gebet, men vi har alle sammen nogle muligheder for en gang imellem at spille nogle kompetencer ind for at få noget til at ske. Vi skal helt sikkert forbedres i at have et bedre samarbejde på tværs af alle de forskellige brancher. Og også det her med at lade være med at have så stor kassetænkning omkring uddannelser. Uddannelser kan mange ting, men det vigtigste i virksomhederne, det er personerne. Og det er den gode energi, som de personer har med. Og derfor er det ikke så vigtigt, om uddannelsen lige nødvendigvis hedder det ene eller det andet. Det vigtige er, at man får et godt match mellem dem, der skal arbejde, og virksomheden. Ord betyder noget, så når vi taler meget om fremskrivninger og ting er negative, og vi taler mere om udfordringer end om muligheder. Hvis vi taler for meget om udfordringer, så får vi for alvor udfordringer. Taler vi om mulighederne, så kommer der faktisk mange ting af sig selv også. Det vigtigste, vi skal arbejde med lige nu, ud over den tredje Limfjordsforbindelse, som er topprioritet, det er, at vi skal se på den måde, vi organiserer os på i de her forskellige sammenhæng, således at vi kan blive mere adrette, mere agile, at vi kan reagere noget hurtigere. Den konkurrence, der er omkring os, den er enormt intens, og vi har så mange muligheder heroppe, at der burde vi kunne samarbejde noget bedre, og det er sikkert på, at vi kan.